fået sikkerhed, og så har vi valgt at specificere det ind til sikkerhed inden for hjemmet. Jeg vil lige snakke om, hvordan det er nu. Og lige nu er vi allerede på vej mod en digitalisering med larmsystemer og overvågningskameraer. Vi har dog ikke digitaliseret alt nu. Nu er vi på vej derhen. Og indtil videre så har vi alarmsystemet som GPS, så har vi ting som nabohjælp, så har vi nøgle, vi har overvågningskameraer, og så har vi så nogle kammer som vagthund. Og det er jo så lidt det, vi har i dag. Og så vil Frederik snakke om, hvad vi har i I fremtiden regner vi med, at f.eks. sådan noget som nøgler bliver skiftet ud med fingertouch og sådan noget Face ID. Og så kommer der mere sådan altså sådan noget robothunde og robotvagter, som både kan stoppe et tyveri og melde til politiet som sådan et netværk, altså ligesom kan gå hurtigere med at komme politiet ud. Og for eksempel med sætter en chip, som kan registrere altså ubudne gæster i huse og sådan noget, som sender en besked til både ejeren af huset og til politiet. Og så har vi også noget med droner og altså overvågningskameraer, hvor det er blevet mere udviklet med, at man kan holde øje og se præcis for måske sin smartphone af, hvad der sker hjemme. Ja, og så vil jeg snakke lidt om de fordele og ulemper, der er ved det her med den fremtidige digitalisering i hjemmet, og også en lille konklusion på det. Der er jo selvfølgelig både fordele og ulemper ved den teknologiske udvikling. Fordelene er jo klart, at sikkerheden bliver optimal, altså det bliver nærmest umuligt for tyve at bryde ind. Derudover vil det enkelte individ også være meget mere trygt og sikkert. Og her er det ikke kun familier og unge mennesker, men der er det også børn og i den grad ældre mennesker, som vil føle sig meget mere sikre, da de jo til dels er svære ved at håndtere, hvis der kommer indbrud eller tyve. Dog er der også nogle ulemper. Ulempen er, at man er f.eks. afhængig af strømmen, men en anden ulempe er også, at teknologien er dyr. Det koster mange penge at få en sikkerhed på det niveau, som det fremtidige niveau er. Hvilket vil sige, at det ikke er hele befolkningen, der vil kunne finansiere det, så der vil være nogen i samfundet, der vil føle sig til dels mere udsat end andre. Så vi kan jo hermed konkludere, at der er selvfølgelig både fordele og ulemper ved den her fremtidige teknologi, men at det i fremtiden er en smart, men også en dyr investering.